Hej alle sammen. I dag kan I se, at vi sidder ikke inde på Emmas værelse, vi sidder inde på mit værelse. Det er lige min seng her. Ja, det gør vi, fordi at jeg har fået Movie Maker til at virke. Det er ikke lige det bedste, jeg filmer på mit webkamera på computeren. Det er ikke det bedste, men jeg har ikke lige et kamera hjemme her, fordi vi har sådan et delekamera med nogle andre nogen. Og det har vi ikke lige hjemme lige nu. Så det bliver altså bare det her, og undskyld hvis lyden ikke er så god, og alt det der. Ja. Men det var det bedste, og vi tænkte, at nu skulle Clara også lige prøve at lave nogle videoer. Jeps. Og i dag, der vil vi lave min nejlaksamling. Og Clara her, det er en Rimmel London, sådan 60 sekunder ting. Og det er en farven 310 Red Carpet. Og den ser sådan her. Det er sådan lidt perlemorrød, hvis man kan kalde det sådan. Hvis man sådan holder den op mod skin, eller sådan solskinnet, så er den sådan lidt guld i det. Jeg ved ikke, om I kan se det. Sådan her. Ja, jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg synes faktisk, det er meget flot. Og så står der her, quick and precise, eller andet. Det er sådan en pro brush, eller hvad man siger. Og det vil skulle tage 60 sekunder for den at tørre. Så. Jeps. Den næste er en OPI, eller OPI, eller altså jeg kalder det bare OPI. Og den ser sådan her, det er sådan en grøn en. Jeg synes faktisk, den er meget fin. Den viser ikke helt de rigtige farver på kameraet, men jeg har givet 125 kroner. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget den der Rimmel der den koster. Så er der den her for Gosh. Det er sådan en lidt, jeg kan kalde det ferskenfarve ting. Ja, den er fra Gosh, og det er 520 Peachy, så det er jo sådan lidt, det er sådan lidt, hvad kan man sige, sådan ferskenfarve, eller hvad vil du kalde det? Jeg vil nok også kalde det sådan en koralfarve. Ja, er det ikke det, man siger? Sådan på midten, eller på kanten til at være orange, på kanten til at være rød. Ja, så ja, Gosh. Den næste Essie, og den ser sådan her ud. Den er sådan en grå en med, sådan noget glimmer i. Den er faktisk rigtig, rigtig flot, når den kommer på. Den ser sådan her ud. Og ja, alle Essie kommer, eller koster jo 100 kroner, så det har den her også kostet. Ser bare sådan her ud. Her også for OPI. Og det her er sådan en, også en nejlak fra OPI. Ja, den er sådan lidt, hvad kan man kalde det, sådan lidt, også sådan lidt grøn, lidt ligesom en bukser, bare sådan lidt mere mørk i det. Den er sådan, hvad vil du kalde det, grågrøn, ja, sådan meget grå på en måde. Musegrå med lidt grøn i. Ja, den er meget mørkgrå. Den viser grå på kameraet, men den er altså sådan lidt grønlig i det. Så ja, hvor den koster? 125. Den næste er sådan en her, det er sådan en neglefarve, sådan en man kan bruge til fransk manicure og sådan noget. Ja, det er bare sådan en helt almindelig. Jeg ved ikke, hvor den er fra, for jeg har købt den i Italien, og jeg kan sørge ikke huske, hvor meget den koster. Den næste er fra Essie, og det er sådan en skyblå en, eller hvad man siger. Lille baby. Lille. Babyblå, sådan lidt på kanten af hvidagtig, men sådan lidt blå, lille-agtig i. Ja. Jeg vil nok kalde det for en skyblå, eller hvad man siger. Det er 705 lille sim, jeg ved ikke. Lilla Kims. Nej, jeg ved ikke, hvad man siger. Men jeg synes faktisk, det er meget fint. Alt, hvad vi havde for i dag, og I vil nok få flere videoer fra mig og Emma nu, når vi har fået det til at høre med mig. Ja, og nok også nogle alene fra Clara. Jeps. Men vi vil prøve at lave så mange, som vi kan sammen. Så vi ses, og kom med kommentarer, hvad vi kan lave på næste video. Og like og subscribe, den er du. Og vi ses. Ja. Hej.